I 100 år har skorstene i hele verden pustet forurening og CO2 ud i luften. Forureningen har skadet vores sundhed, og CO2'en er der nu kommet så meget af, at skovene ikke kan nå at omdanne det hele. Men sådan behøver det ikke at være i fremtiden. Her på Aalborg Universitet er forskerne godt i gang med at finde en anden løsning. Og i dag gør vi status på, hvor langt den løsning er. Vi kan tage CO2'en og fjerne den fra skorstenene, før den ryger ud i luften. Og det giver rigtig god mening at forske i, fordi selvom vi i fremtiden ikke kommer til at have kulkraftværker, så kommer vi stadigvæk til at have affaldsforbrænding og industri, som udleder CO2, og det skal vi stadigvæk gøre noget ved. Og her bliver det rigtig smart. For i fremtiden har vi faktisk brug for CO2 til at lave brændstof til skibe og lastbiler. Så i stedet for at se den som skidt, kan vi genanvende den. Og så er CO2'en pludselig en ressource, som er penge værd. Det vi arbejder på her, det er at indsamle CO2'en så rent som overhovedet muligt. Og en af måderne til at gøre det, jamen det er simpelthen ved at køle røgen ned, sådan så at CO2'en den fryser til is på fastform, og så bliver den simpelthen til sådan en klump tøris her. Fordelen ved at fryse CO2'en ned til tøris, jamen det er, at den bliver super ren, så vi kan bruge den til noget andet. Det er nemt at håndtere, og så er teknologien bag også energieffektiv. Men teknologien er ikke helt klar endnu. På en skala fra 1 til 10 ligger vi cirka på en 5'er, for vi har bevist, at det virker her i laboratoriet. Men det, der mangler, det er, at vi skal ud og vise, at det også virker på en rigtig skorsten. Takket være forskning behøver fremtidens skorstene ikke være sorte. De kan godt være grønne, men det kræver, at vi vil det for fremtidens skyld.